Saren. Rein Fokus, der Herr. Rein Fokus. Gør det her sammen, ind i spillet. Ikke også? Gør det sammen. Her er første sæt. Du bærer mig igen. Godt spillet. Positiv.
efter. Det er også sådan, at vi får at løfte. Ja, det er det. De skal fremad. Og så de skal have noget oplæg, ellers så... De spiller også godt derovre. Ja, det vil jo gøre dem også ind. Jokke, den der, den laver han hver gang, ikke? Men nu lad mig være gå før tiden. Lad mig være gå før tiden derovre. En gang i benet her. Sådan. Ud af de mixpunkter til nettet, så vi får nogle løft. Godt set. Kom så. Så har vi lige nogle point her. Sådan. Jeg er helt klar hernede på den første. Hvis vi er nødt til hver gang, så skal vi bare sørge for at få den spillet, så vi løfter på nummer 4. Sådan. Ja, der er stængerne, ikke? Det er stængerne, du gør, at du når dem der, så vi kan spille nogen lige. Så du kan bare holde det kort til nettet også, fordi hun må nok prøve at spille. Klar, den kommer over det hele. Ja, det er godt spillet.